God aften. Så optager vi vist igen. Det er mit gamle Canon-kamera, jeg optog med til Monko TV i oktober 2015. Jeg har lavet mange tusinder vise. Jeg har brugt det mange år, det er ikke et, jeg bruger mere. Men det kan faktisk godt optage tekst tydeligt som det her. Jeg tror, det står knivskarpt. Så jeg kan faktisk godt bruge det her kamera. Jeg skal optage tekst, der står med klokken er lidt over 10:30 nu. Og jeg har altså lavet over 30 videoer. Klokken er 10:30 der. Jeg er lige ved at uploade de to sidste. Jeg tror, det der batteri på det her kamera, det er så slidt nu. Det tager det nærmest over 10 timer at lade op nu. Altså i morgen, når jeg vågner, så vil det også lade op stadigvæk, tror jeg. Så lad os lige tage noget og drikke. Der er heller ikke så meget strøm på det her, tror jeg. Men det er så lader sig op, så den meget, meget hurtigere nu. Så lad os lige tage en trods aft. Nej, jeg vil godt lige runde af. Jeg kom til at tænke på, jeg synes, det lyder meget mærkeligt, at sådan en CPU der fra 2002 eller sådan noget, der er typisk en Celeron, 2,2 GHz Celeron, kan køre Windows 10. Fordi Windows 10 kræver kun 1 GHz, 1000 MHz, 1 GHz. Men det er ikke kun det, den kræver også, at chipen understøtter nogle andre ting, som jeg lige var at kigge på nu, men så døde kameraet. Jeg tænker på lige at kigge på Windows 7, men jeg ved ikke, om man kan få. Jeg ved ikke, om man kan. Jeg skal lige have to. Jeg ved ikke, om man kan få Google Chrome browser, som kører på Windows 7. Så det kan være, at Windows 7 er mindre krævende. Ej, jeg synes bare, det er mærkeligt, at det er altså 20 år siden. Det er altså lang tid rent teknisk, computermæssigt. Og Windows 10 kan jo nærmest køre alle programmer. At man skulle kunne køre en Windows 1 og Google Chrome på en 20 år gammel CPU. Men jeg er ved at kigge på en på blå vis, og en gammel en også, en gammel en der. Sådan en Pentium Dual Core fra 2007, den kommer, den er også Windows 10 Pro på den her. Men den er 2,7 GHz, og der er også, den har de ting, der lige der undersøgt. Windows 10 kræver 1 GHz minimum, det skal være 32-64 bit, men der er alle sammen jo X. Men så skal det også have noget, der hedder PAE og NX og SSE2. Det er ikke kun det, de kræver. De kræver ikke kun hastigheden. Nej. Med support of det, der står der, PAE, NX og SSE2. Og så de der 64-bit CPU'er skal supporte et eller andet CMPX eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er, og nu er det kamera her. Jeg kan ikke sådan lige stille det, fordi der er sådan en mærkelig tripod på. Jeg skal lige skrive de der tal tydeligere. Jeg skal lige skrive med PAE. Det er sådan nogle gange, jeg kan dog nok læse, og så NX og SSI. Det kan man søge på Wikipedia, hvad det er for noget. Så jeg tænkte på lige at åbne Windows 7 igen. Altså styresystem Windows 7. Og lige se, hvad det kræver igen der. Og det kræver altså, Windows 7 kræver også kun. Det kom så i år 2009. Oktober, omkring november 2009. Blev det sådan offentligt tilgængeligt. Den kræver også kun 1 GHz. Jeg ved ikke lige, hvad der står også andet.
Nej, der var en Pentium 3 i år 2000, som først, den flok, den første Intel CPU, der kom over 1000 MHz, 1 GHz var i 2000. Så at sådan en skulle køre Windows 10 22 år efter, det lyder så lidt underligt. Jamen, der står det samme igen. Windows 7 kræver 1 GHz. Og så SSE 2. SSE 2 kræver efter maj 2018 updates. SSE 2 skal der være på Windows 7. Må lige skrive det på Windows 7. Jeg skal så bare lige stille jer ved retræt, jeg må lige stille kameraet, det der står nok lidt skævt. Ja, Windows 7 kræver også et GHZ plus SSE 2. Jeg må lige åbne en Wikipedia, så må jeg ved ikke, om jeg har det der SSE, der er sådan en link til det der. Jeg må lige åbne Wikipedia. Og søger på så Windows 7. Det er Windows 7. Og så scroll tilbage. Og nu vil jeg falde af. Der træk på mig lige skruen på igen. Jeg skal lige lukke det der donate window. Lige tilbage til det der. Ja, SSE 2. Det der, om jeg har den, det må jeg lige downloade, hvad det er for noget. Så det er, jeg nødt til lige at, jeg nødt til lige stille kameraet nu, for det er så fedt der rundt med, de bliver bare søsigt. Jeg må lige stille over de ting lige nu. Så må jeg lige downloade det der. Hvad SSE 2 er for noget. Det hedder Streaming SIMD Extensions 2. Jeg må lige gemme det. Så lad os lige åbne den. SS2 der, så det er Windows 7. Lad os lige søge på Windows 10 så. Og gør det samme Windows 10. Og lige finde System Requirements. Yes, det er det der SSE 2 og så PAE.
Det står der. Men jeg må lige downloads. Jeg må lige kigge. Men det er så kun Windows 10, som kræver det der PAE. Lad os lige få det downloadet og lige åbnet, så de kan sidde og kigge på det. Jeg vil ikke lige at læse det. Jeg må lige læse kort, hvad det går ud på. Lad os lukke det ind, og så det der NX Beats. Lad os downloade den. NX. Og de tre ting skal være på PAE, NX og SSC 2 skal være på CPU'en for at køre Windows 10. Og lad os lige gemme den også. Og lige åbne. Det der NX og så PAE, den er så hoppet op alfabetisk. Jeg skal lige op til P, A, B, C, D, L, M, N, O, N, O, P, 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 A, E. Må finde det igen, det er blevet væk på den måde. Må lige finde det en gang, fordi jeg er træt og sådan noget. Det var så PAE. Nej, det var så, står andet hedder Physical Address Extension. Det står så PHY. Lige kigge på PH. Nu er så bare Physical Address Extension, den er der. Så lad os lukke den igen. Sådan der. Så er det så sagt. Jeg har siddet i 30 grader varme over 14 dage nu. Vi har to videoer, der er klar. Lad os gøre dem ofte. Og der er ikke nogen, der har tid til at sikre 30 videoer. Så er der nogen, der skal sidde og kigge hele dagen, når jeg sidder og laver det. Det er så over 30 videoer, jeg har lavet med det der. Det er også fint nok. Det er 87-88, og lad os lige få dem på min playlist. Gud, alt der er uploadet i dag. Jeg skal lige have kursuskort ind. Den er først klar til morgen, den her. Den er optaget. Jeg kan optage noget mere på den her morgen. Nu har jeg lige fået sovet og stop. Den her er opladt færdig. Lad os lige få pakket. Jeg kan godt lige få afsluttet det hele inden jeg sover. Så er man faktisk færdig inden midnat med det hele her. Man kan bare oplukke det der. Så. Ej, jeg synes bare, at det lyder meget mystisk.
at Windows 10 kan køre på en 20 år gammel Intel CPU. Som det kan den måske godt, men Windows 10 kræver så. Windows 10 kræver det der PAE, NX og SSC og 1 GHz. Det er så Windows 10 her. Windows 10 kræver det der i altså 32 bits PAE, NX og det der, så er det dårligt, det der SSC 2. Det er sådan noget der. Det er SSC 2 Streaming SIMD Extensions 2 er en af Intel's SIMD Single Instructions Multiply Data Processor Supertime Instructor. Først introduceret det Pentium 4 i 2004. Så det er med det Pentium 4, som er kommet, det skal der være. Altså Pentium 3, selvom Pentium 3 her er 1000 GHz, der, så er der altså ikke nok. Den har ikke, Pentium 3 har ikke, det er Pentium 4. Så heller ikke det deres, nej, det er så SSC 2, så det er så ikke SSC. Den har så også SSC, men ikke SSC 2. Det er også på, baseret på Pentium 3, Coppermine baseret. Så den har SSC, den har ikke SSC 2, så det, ikke, det skal være SSC 2. Og også SSC 2 til Windows 7. Så det har den ikke. Ja, så nævner den Pentium 4 her, så står der ikke noget der, så hopper den videre til noget, Pentium 3 der. Men så Pentium M. Se, den har Pentium M her. Den har SSC 2. Altså Pentium M her fra 2003 kan så godt køre Windows 7. Den har SSC 2. Så lad os se, hvad den siger. Den er introduceret i Pentium 4. Den er udvidet den tidligere SSC 2. Det var extended, det var tiltænkt til at replace MMX Intel Extend SS 2. Land der. Så Pentium 4 har det der. Men det er så Pentium M. Pentium M har SSC 2, så. I 1,3 GHz, når det er måske Pentium M, og det er så til. Der står ikke, hvilken socket der til lige sådan nu, eller det er mig, jeg vil være træt. Nej, så skal man, jeg har en anden liste med, jeg ved ikke, hvad socket der til så. Så, men jeg vil godt lige lave noget, der er Pentium M. Pentium M, vi kan bare skrive Pentium M. PNTIUM Pentium M SSC 2 det har den, og den er, ja, så kan man sige, der er 1,3, den mindste er 1,3 GHz til 1,7. Det er bare sådan lige en note. Altså den der Pentium M der har så SSC 2, den går fra 1,3 til 1,7. Lige den der, der er sådan nogle specielle low voltage. Så det skal nok bare være en almindelig der. Så
Pentium M, om den så også kan det, så det må man eksperimentere. Jeg ved ikke, hvilken slot Pentium M socket, hvilken socket der tips. Det har altså nogle andre lister. Lige skrive årstal, hvor de skrev. Det er så fra... Skriver jeg på en til 2003. Den har det der. Så den har så måske ikke det andet. Altså det er til Windows 7. Den har måske ikke det andet. Den har ikke det der PAE og NX. Så langt må vi ikke prøve nu. Så den kan så køre Windows 7 måske. Den der kan køre Windows 7. Den har, men den har så nok ikke NX. Og det der PAE, det kan vi lige kigge, hvad det er for noget. Hvad er det der? NX Bits. It's a technology to use. Det er en teknologi brugt til CPU til at sikrere områder af hukommelsen til brug for enten gemning af processorinstruktioner, kode og data. For Neumann. Term NX Bit var så opfundet af et AMD Advanced Micro Device, og de kaldte så XD Bits. Men det er så noget X processors siden 8286. I deres IAE 64 Pentium Celeron. Nej, det er sådan lidt uklart. Nej, den nævner ikke. Så skal jeg sidde og nærlæse. Yes, Physical Address Extension. I computing, Physical Address Extension, PAE, refererer til Page Address Extensions. Det er en hukommelses management, x86. Det var først introduceret i Intel Pentium Pro. Så det er så nok noget, mange af dem de har. De har PAE. Ja, det var først PAE der, er først i Intel Pentium Pro 1995. Og PAE er supportet af Pentium 2 og 3 og 4. Og så den første Pentium M processor, Baninas, introduceret i 2000 også. De supporter også PAE, however they do not show the PAE support flag in the CPU ID information. Det viser sig ikke, den der supporter. Altså den her Pentium M her har også PAE. Så må lige skrive det ned. Så et godt bud er nok den der Pentium M, er nok den mindste. Nej, CPU ID, det man kan ikke finde, den supporter altså det der PAE. Og så kan jeg skrive NX, så mangler man bare NX. Det der NX spørgsmålstegn. Men den supporter altså det andet der. Den er så lige jo uklar, kan ikke rigtig forstå det, den nævner ikke noget. Nej, det er så det der PAE, er så noget helt tilbage i Pentium 2 og 3 og 4. Så det er jo nok noget, de alle sådan understøtter helt tilbage på Pentium 3 og 4.